Men nå, nu er jeg bare på pisten, og nu må jeg ryddet op på kontoret der igen, og jeg går klar. Enemy helo! Ramte du ham? Øj! På højre. Færdig. Øj! Nu se hvor jeg fløj hen. Jeg fik knippet af en helikopter. Jeg aner ikke lige hvordan. Han lader ned i det. Nå. Rolig. Jeg har taget hævn. Det ved jeg ikke lige, hvad han skal være sikker over. Så det er 3. Dumt. Ja! Ej, så når han lige at dreje lidt mere end... I sniped. Pilot.